God aften og velkommen til Tema Lørdag på DR2. Der findes fordomme i hovederne på os alle sammen, men det er jo ikke altid, at de passer, og det ved vi også godt i virkeligheden. Spørgsmålet er så bare, hvad der passer, og hvordan fordommene er opstået, hvis de ikke passer. For kan det virkelig passe, at blondiner er dummere end andre? At muslimer ikke har nogen humor? At jyder skulle være bedre købmænd end folk fra Sjælland? Og at mænd, altså mørke mænd, har større penis end hvide mænd. Er der overhovedet noget om de her fordomme? Findes de, sidder du så og tænker, mens du klør dig i skægget? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Derfor har jeg samarbejdet med YouGov og spurgt 1000 danskere, om de er enige i de her fordomme. Altså om fordommene findes. Og du har også kunnet give din mening til kende på DR2's Facebook-side. Og ja, nu vi snakker om solen, så har vi faktisk spurgt vores 1000 danskere, hvad de synes om dig som DR2-seer. Og de siger faktisk, at du er mere spændende end kedelig og overvejende korrekt. De er bare også lidt frelste, ikke? Altså, de ser DR2, og de siger til alle, at de ser DR2. Og de ser kun DR2. De ser aldrig det der TV3-pis. Men de ved jo godt, hvad der sker i Masterchef. Altså. Og så sidder de og kigger på deres tubilakker og indianersmykker fra talrige dannelsesrejser. Og så klør de, det er mine rullekravstrammer. De har rullekrav på alle sammen. Har du hørt det?